ned i bunden. Ude ved siden af køleskabet. Hvad? Hun spiller lige en kat, der aldrig har fået noget at spise. Og ved du hvad, det er faktisk det, der er farligt, det er venten til sådan noget der. Stella! Stella! Nu kommer jeg til at spise, når killingerne skal have det alligevel. Kylling er lige der. Det er killingefoder. Jeg er ikke engang tænder endnu. Nej, fra fredag, der skal de. Har de så tænder, eller hvad? Nej, men der står der inde på den side, der må man gerne tilbyde dem. Stella, få kom. Nej. Op og læg dig. Kom, Mathilde. Mathilde. Stella, kom. Kom, Mathilde. Stella, kom. Kom, ja. Kom. Ja. Stella, kom. Ja. Der er mere næring i det der ting, når hun ligger og ammer. Jamen, det er jo sammen med rejer der. Rød noget med at vælge her. Jeg tror, jeg køber noget kattemælk. Kattemælk? Hvor har du hørt om det? Jo, det har jeg hørt om. Men den tit der, man skal ikke vande kat til for møg. Nogle de vander dem til viskas, og så spiser udelukkende de kun viskas. Først når de er mellem 3 til 4 uger, de gider at spise. Det er godt for os. Tænk på, hvor meget hun bruger på bare at ligge og amme dem. Jamen, hun bliver jo 6 måneder også her, så... Så må man stadigvæk også give dem noget mere at spise. Mere næring. Men jeg lader mærke til det kalvfod, du køber ned i Fakta. Det billige der. De lige har fået der et par gange, så de ikke har mere. Det er ikke hvorfor som... Du kan få det der oppe i Aldi med 1 kilo i. Det vil de gerne have. Ja, det er dem i kasser. Ja. Ja, 9 kroner, det er de ikke vilde med. Ja, du kan få det ude i Lidl og sådan noget. Når du sammen der? Ja. 2 kroner billigere, tror jeg. 1 krone eller 2 billigere. Du var lige til at sige killing, men så putter du deroppe igen. Får du lidt mere, så får du ikke mere i den.